Lord, hallelujah. Praise ye the Lord, hallelujah. Praise ye the Lord. Så vi har den samme tekst, er det ikke smart? Det kunne vi lære lidt af de der 15 vers salmer, vi har her i Danmark. Her der behøves man ikke at træne så meget til præst i tekster. Skal vi ikke lige synge en gang? Og man må godt sådan lige på gå lidt ned i knæ, se om der lige er lidt super. Det er fordi, jeg får sådan lyst til at lave sådan en her. Det kan man ikke. Og hvis man gør det, så gør det til samme side, så er der ikke nogen, der falder. 1, 2, og... Hallelujah, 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 praise ye the Lord. Hallelujah, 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 praise ye. Og så siger man, praise ye the Lord. Praise ye the Lord, hallelujah, praise ye the Lord, hallelujah, praise ye the Lord, hallelujah, praise ye the Lord. Skal vi ikke, kan I mærke det? Når jeg, nu er det upassende, men dengang jeg gik i by, så stod der altid de der fyre, der ikke kunne danse, så stod de dem sådan op. Så dem, der siger, de ikke kan danse, de har øvet sig i barn. Det ved jeg godt. Er det ikke rigtigt? Vi gør det lige en gang til. Og er det bare mig, eller holder I lidt tilbage, fordi I godt ved I ikke? Blackman står ude og klar til audition til X-Factor bagefter. Så bare med at synge til nu, for at blive opdaget. 1, 2, og hallelujah, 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 praise ye the Lord. Hallelujah, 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 praise ye the Lord. Praise ye the Lord, hallelujah, praise ye the Lord, hallelujah, praise ye the Lord, hallelujah, praise ye the Lord. Nu gør det spændende. Det er fint at have noget pause nu. Nu gør vi det sådan, at alle herrerne i lokalet synger Halleluja, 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 halleluja. Ikke noget jeg, bare halleluja, det er jeres. Og alle pigerne herovre i den her side, også alle det der, I synger ja. Jeg kunne se, det var lidt meget tekst før, så det er bare lige nu. Så I skal synge hver gang, der kommer et ja, så er det ja. Og alle kvinderne herovre synger praise ye the Lord. Ja, skal vi prøve det? 1, 2, 3, og halleluja, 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 halleluja. Ja, praise ye the Lord. Igen. Så sidder man ned. Og når man så synger, så rejser man sig lige. Jeg ved godt, det er lidt hurtigt hop herovre. Skal vi prøve det? Så hvis nu er jeg så sidder I her, det er hårdt stort. Ja, det bliver smukt, det bliver smukt. Så er det med herovre op. Halleluja, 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 halleluja. Ja, praise ye the Lord. Halleluja, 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 halleluja.